Ja. Sorry. For satan. Undskyld. Vi siger 3, 2, 1 og så go. Ja. 3, 2, 1, go! Altså nu er jeg jo ikke kameramand, vel, så på din film der kan det godt være, at det ryster lidt en gang imellem. Ja, det gør sgu ikke noget. Men jeg fik det væsentligste med, vil jeg sige. Jeg tager ikke den længst til venstre næste gang, jeg skal igennem den der. Fordi til sidst der fik jeg sgu skrabet ryggen på de der. Nå, De er ret lave over på den venstre side. men de bliver alle sammen lavere lige til sidst. Ja. Kom så for. Godt. Det er godt, det ikke er pigtråd. Nu begynder varmen stille og roligt at komme her. Så vil jeg komme op over den der. Stakkels din far, ikke? Det kommer han til at kunne mærke det der her. Det er altså godt gået af den. Ja, Fandme en stærk far, du har. han ligger så på maven, det er altså ikke godt. Så kan man skrabe jo. Ja. Skrabe mod. Men man har bare ikke luft. Jamen det. Og det er helt lidt bedre. Desværre stoppede kameraet lige pludselig. Det klipper vi ud. Det gjorde det, men det var en flot hop, du lavede der, far. Ja, ikke godt? Jo. Nej, kan vi nu? Jeg tror faktisk, det der den hedder motorvejen. Det kan du godt have ret i. Bare sprinter op over, så bare.
lige knap 6 minutter. 6:02. Fedt, mand. Så I, hvordan jeg bare sprang over den høje mur dernede, var? Ja, ja. Ja. Jamen, også, jeg kan se det. Får I se den irske vinkel? Jamen, det var også så hurtigt, så kameraet, det slukkede lige et kort øjeblik. Ja. Det var nærmest, det var ikke dig. Det var højdepunktet. Ja. Det var irske bænk, der sprang under dig. Ja. Det er hårdt. Christian, når jeg har været igennem, så må du ikke filme